Kunne du godt tænke dig at træne med landsholdet? Så skynd dig at købe billet til DBU's fodboldskole. Mega, mega sjovt. Og vi har nogle gode trænere. Blandt de hurtigste til at købe billet, trækker vi lod om en uforglemmelig dag i landsholdslejren, hvor du kommer helt tæt på spillerne. Det er rigtig fodbold! Op her! Lige nu! Læs mere om konkurrencen og DBU's fodboldskole på dbu.dk.